Dygtig der, Tanne. Hvad var det, du faldt? Nej. Må jeg se det? Nej, hvor er det fint. Nej. Hvor er det fint, Tanne. Ej. Aldrig set noget så. Fint! Nej, og du kan hive lidt i det. Åh, hvor er du god! Hvor er du god, Tanne? Hvor er du bare god? Yeah! Det er din. Åh, hvor er du god! Nej, jeg må have set en gang. Ah, hvor er du dygtig, Tanne. Nej, har du fundet det der ude i skoven? Har du? Og hvor er du dygtig, Tanne. Ja, yeah, kommer du hjem med det? Kan vi? Hvor er du dygtig! Åh, hvor er du dygtig! Her! Åh, hvor så dygtig, fin! Du er dygtig! Åh, hvor er det fint! Hvor så fint! Det var godt! Så skal du bare se her. Det var godt! Ja, så var du dygtig! Ja, så får du så en lille en. Det var godt, Tanne. Du var dygtig, der. Det siger jeg bare. Hvor var du dygtig?